Vinde bliver suget fra steder med højere tryk mod steder med lavere tryk for at udligne trykforskellene på kloden. På jorden vil vinden gå fra de steder, hvor luften er tættest, nemlig ved højtryk, til hvor luften ikke er så tæt, nemlig ved lavtryk. Et lavtryk ses for eksempel ved ækvator, hvor der ved lavt tryk nede ved jorden bliver blæst op mod et højtryk, der er heroppe, og videre igen til lavtryk, højtryk, lavtryk, og sådan fortsætter det i cirkulære bevægelser, også på den anden side. Ved Nordpolen der er det noget andet. Der er der nemlig et termisk højtryk, hvor der ved jorden er et højtryk, som bliver blæst videre til lavtrykket herover, op til højtryk og lavtryk, det vil sige højtryk og lavtryk er nærmest byttet ud med hinanden. Grunden til, at det går fra lavtryk til højtryk, er fordi, at ved jordoverfladen, der vil jorden lave en varmeafgivelse og opvarme luften. Den opvarmede luft, den vil udvide sig, og den vil derfor blive lettere, hvorefter den så stiger til værs.